Der kommer stadig flere kritiske indvandrerstemmer i såvel dag-til-dag samfundsdebatten som i debatbøger og skønlitteratur. Navne som G.T. Amiri, Charlotte Tavakoli, Ahmed Akkari med Min afsked med islamismen, Ahmad Mahmoud, Yahya Hassan med flere. Heldigvis. For det er som om, at når de barske sandheder kommer fra de rigtige, har de større gennemslagskraft i de etablerede medier og i offentligheden. Sara Omar er nu stillet op i rækken med to vigtige bøger. Dødevaskeren og efterfølgeren Skyggedanseren. Centrale ikke mindst, fordi begge romaner i alt deres skru afdækker, hvilken rædsler en voldskultur, styret og kontrolleret af den skrifttro udgave af islam, påfører mennesker. Først lige en kort omtale af Dødevaskeren, der altså er forløberen til Skyggedanseren. Famasks mormor er dødevasker. Hun tager hånd om de kvinder, som er blevet dræbt, fordi de har forspildt deres ære. Ingen andre vil påtage sig arbejdet med de skamløse kvinder. Hvordan er kvinderne blevet æreløse? Det er de, fordi muslimske kvinder ifølge sharia livet igennem skal være underlagt en mandlig beskytter, og de må som regel ikke færdes alene uden for hjemmet. De er pålagt strenge begrænsninger, hvad angår udseende og påklædning, blandt andet tørklædetvang, og henviste kønsopdelte skoler. Mandens og klanens ære er helt afgørende og må for alt i verden ikke besudles af kvinders forkerte opførsel. Det er baggrunden for æresdrab. Mandens ære reduceres eller forsvinder, hvis en kvinde har kontakt med en mand, der ikke er godkendt af hendes klan. Især ikke en ikke-muslim. Æren kan genoprettes ved blod, altså ved at slå kvinden ihjel. For når først hendes ære er blevet tabt, kan den ikke genskabes. Derfor skal hun dø. Skellet mellem sharia-muslimer og kulturmuslimer findes især her. Famasks morfar er pensioneret oberst og en oplyst, indsigtsfuld og begavet mand. I modsætning til hustruen giver han ikke meget for Koranen, men foretrækker bøgerne i sit store bibliotek. De kærlige bedsteforældres hus danner rammen om Famasks opvækst, men hjemmet er dog alligevel ikke trygt nok til at beskytte den lille pige mod overgreb i et Kurdistan præget af krig, had og vold. Skyggedanseren lægger ud med en prolog i form af en detaljeret beskrivelse af et brutalt såkaldt æresdrab. Såkaldt æresdrab, for det rette ord er likvidering. Famask overværer ugerningen i Kurdistan i 1994 og hermed scenesat. Derpå springes der frem til Danmark i 2007, hvor Famask nu bor i en indvandrerghetto i Aarhus. De fortællemæssige spring mellem Kurdistan og først Danmark, siden Tyskland, fortsætter systematisk romanen igennem. I Kurdistan har Famask det ikke særlig godt, til trods for, at hun bor hos mormor Gauhar og morfar Darvish. Hun er lille og tynd, fordi hun næsten ingenting spiser. Hun er også holdt op med at tale. I stedet tegner hun voldsomme tegninger og lemlister sine dukker. Hvad skal bedsteforældrene stille op? Gauhar bestemmer, at Famask skal sendes til koranundervisning i byens store moské, hvor Famaskes onkel Muhammed er imam.
Den fritænkte morfar tager initiativ til at åbne en hammam, altså et tyrkisk bad, kun for kvinder, i det håb, at stedet kan give et frirum for undertrykte kvinder og piger. Men vil bedsteforældrenes gode intentioner bringe frugt, så Fahmes kan få et godt liv i Kurdistan? Den omstændighed, at Fahmes ender i Danmark, giver svaret. I Danmark 2007 møder vi Fahmes, der går på universitetet og sørger for at holde sig for sig selv. Omgang med de medstuderende udløser per automatik farens vrede. Ikke desto mindre vælger hun alligevel at gå uden tørklæde uden for ghettoen og skriver sågar i smug artikler om kvinders rettigheder og digte. Hjemme får Fahmes ikke meget arbejdsro. Hun udfører husarbejde, laver mad og passer sine to små søskende, når hun da ikke skal tage hånd om moren, der fordriver dagen på sofaen med at se mellemøstlige tv-serier. Selvom forældrene er blevet skilt, aflægger faren daglige besøg, hvor han i en lind strøm uddeler skældsord, lussinger, spark og det, der er værre. Da han opdager, at Fahmes i al hemmelighed skriver digte, eskalerer volden. Hun ser derfor et tvangsægteskab som et bedre alternativ og flytter med sin mand til Tyskland i håb om at opnå lidt mere frihed. Den drøm skal blive gjort til skam. Sara Omars skildring af Fahmes livskamp er tragisk og rystende. Men hvis man har læst en række andre muslimske kvinders fortællinger om kvindeundertrykkelse i form af vold, voldtægt, incest og andre seksuelle overgreb, suppleret med konstant kontrol og overvågning, ja, så kommer Fahmes historie ikke som den helt store overraskelse. Muslimske kvinders frihed er en trussel for et islamisk samfundssystem, hvor også mange mænd bliver ofre på grund af en perverteret opdragelse i en kultur gennemsyret af vold. Romanen argumenterer indirekte med helten Darwish som talerør, at islam kan reformeres. Det vil jeg tillade mig at sætte spørgsmålstegn ved, men det er helt forståeligt, at Sara Omar har brug for et håb og et figenblad. Det er cirka så langt, man som muslim kan gå og nå, hvis man ikke vil ende som Marianne Hirsi Ali under konstant beskyttelse. Sara Omar er en meget, meget modig kvinde ved at beskrive så råt, realistisk og detaljeret, hvad den islamiske klankultur gør ved mennesker MK. Med piger og kvinder som de største ofre.